Det er blevet tirsdag, og tirsdag det er den dag, vi skal have ugens trick. Ugens trick den her uge, det er: jeg har mit gulvafløb hernede til min vaskemaskine, og det er simpelthen tilstoppet. Det jeg kunne gøre, det var, at jeg kunne ringe til en VVS'er, så kunne han komme ud og kigge på det. Så kunne han sige, det der, det kan jeg ikke lave lige nu. Jeg kører en tur til grossisten, og så kommer jeg tilbage igen om en time. Allerede der har du allerede brugt 5, 7, 800 kroner. Inden du ser dig om, så har du sikkert også brugt 3.000, inden han er færdig. Derfor så vælger jeg at gøre det selv. Og jeg har anskaffet mig sådan en her Devedut her. Det er en god lang fjeder med sådan en spiral ude for enden her. Den kan jeg simpelthen køre ned igennem kloakken, og så kan jeg hive den lidt frem og tilbage. Og inden jeg ser mig om, så har jeg hævet proppen ud. Inden jeg starter på det, så er det yderst vigtigt, når man skal lege VVS'er, det er, at man lige får trukket lidt ned i bukserne her, sådan så man har VVS-røven fremme. Jeg løsner den her op bag en skruetrækker, så tager jeg den her og kører den ned i kloakken her, og det er bare at køre derud af, indtil den ikke kommer længere, og det gør den der. Når den ikke kommer længere, så trykker jeg lige et par gange ekstra, og hiver den godt frem og tilbage. Og så er det bare at hive. Og der kom proppen. Og vandet det er sunket. Alle er glade. Selv VVS'erne. Rigtig god tirsdag. Ugens trick. Nu med VVS-røv.